I 2023 kan du opleve det fantastiske laksefiskeri i Canada i september og oktober måned. Vi skal fiske efter kongelaks, hundelaks og sølvlaks. Vi er ture på 11 eller 8 fiskedage, og vi bor kun 20 meter fra floden. I Fraserfloden i Canada skal vi fiske efter den hvide stør sammen med flodens bedste guider fra Langs Fishing Adventure. Der er 3 mand på båd, og en gennemsnitssag giver mellem 6-8 stør per båd. I august og september går turen til Blackwater i Irland. Floden er ved at være fyldt godt op med laks, og vi fisker både med flue og med spinner. Skjern Å kalder i april og i august, hvor vi er lejet i Spaylot. Sammen med Spays dygtige fiskere skal vi fange laks i Skjern Å på flue og spin. Besøg vores hjemmeside for mere information om rejserne i 2023, eller ring til Jesper på 60 21 14 17.